I dag markeres og fejres det nordiske samarbejde. Det er nemlig Nordens dag, der hvert år den 23. marts markerer indgåelsen af Helsingfors-aftalen fra 1962. Det er en aftale, der kan betragtes som en slags Nordens grundlov, hvor de nordiske lande samarbejder på en lang række områder. Der sker forskellige ting rundt omkring i landet. Busserne flager, og det nordiske samarbejde bliver hyldet. Og det gør det også der, hvor du står. Philip Lauritsen, hvad sker der? Nemlig, jeg står her ved Jeg står på Søholmskolen i Midtsjælland, og her der sidder der lige nu en klasse og chatter med nordiske elever rundt omkring i Norden. Der er 2500 klasser, der lige nu deltager. Det startede klokken 8 og slutter igen klokken 3. Vi kan lige prøve at se, hvordan det fungerer her. De sidder med en computer foran sig, og så kan man se, at de får en chat i gang med en eller anden skoleelev et eller andet sted i Norden. Og Mads, hvem har I talt sammen med? Vi har talt med nogle danskere, og vi har også talt med en nordmand, som var meget god til. Hun var meget god til at forstå, hvordan vi snakkede. Og hvad er det for noget, I har spurgt dem om? Vi har spurgt dem om, hvilken by de kom fra, og hvilken klassetrin og hobby og bedste ferie og sådan noget. Og hvor mange kæledyr de havde. Vi har fået udleveret sådan et spørgeskema her, som vi så kan spørge dem om, hvis vi ikke lige. Og hvad får I ud af det, dreng? Vi får lært så lidt svensk og norsk, og så hvor mange der egentlig går til. Så lærer vi, hvad de laver i deres fritid og sådan. Godt, tak skal I have. Og det, som drengene er i gang med her, det er det, der hedder Nordisk Skolechat. Og det startede, som sagt, klokken 8 og slutter igen klokken 3. Og der sidder altså skoleelever lige nu i Sverige, i Norge, i Finland, Island og chatter og prøver at lære hinanden lidt bedre at kende. Med mig her, der har Jesper Skov Knudsen, du er leder af Nordisk Sprogkoordination. Hvad er formålet med det her? Formålet er først og fremmest at give de unge mennesker i hele Norden en mulighed for at møde andre nordiske unge mennesker. Og give dem muligheden for at opleve den her store magi, det er ved det tilfældige møde og pludselig opdage, at man forstår, hvad hinanden siger, også selvom man er svensker eller nordmand eller dansker. Og nu fejrer vi jo Nordens dag i dag. Sådan på en dag som i dag, Nordens dag. Hvordan står det så til med at lære hinanden at kende og sproget på tværs af grænserne i Norden? Jamen, det står faktisk langt bedre til, end man umiddelbart tror. Der har aldrig nogensinde været så stor kontakt mellem nordboerne, som der er i dag. Mere end 100.000 nordboere krydser hver eneste dag grænsen mellem de nordiske lande. Og det gør de, fordi de kan det, og fordi de vil det, og fordi de har brug for det. Og unge studerende har heller aldrig så meget som nu studeret på tværs af landegrænserne, som de har i dag. Tak skal du have. Og sådan lyder det altså her fra Søholmskolen på Midtsjælland, hvor man lige nu er ved at sige farvel til en chat til en anden skoleelev et eller andet sted i Norden.